I'm a fool for that shake in your face. I'm a fool. Nu skal jeg til at anmelde Rise debutalbum Woman, og det er sådan meget blød, søvndyssende soulpop. Jeg synes, at helhedsindtrykket af pladen er fantastisk. Jeg får en mærke tanker i hovedet, når jeg hører det musik. Jeg ved ikke for. Det er sådan gudagtigt sådan. Jeg får sådan lidt hippie-agtigt. Jeg ved ikke for. Lidt hippie-musik. Lidt hippie-agtigt, ikke? Rye har en helt speciel lyd og er sådan lidt soul-agtig og virkelig lækkert og gennemført fra ende til anden, føler jeg virkelig, når jeg lytter til det. Det er svært at sige, at jeg kan lide ved albumet, for hvor er det kedeligt. Det er ikke for at være flabet, men jeg falder næsten i søvn af at lytte til det, altså. Det er jo som at bide i et stykke vådt pap. Det er overhovedet ikke noget, der falder ind i min smag. Det bliver et album, som jeg kommer til at høre rigtig meget, og jeg regner også med, at jeg kommer til at høre det i fremtiden. Altså om lang tid, fordi jeg synes simpelthen, det er sindssygt godt. Jeg synes, det er vildt sejt, at Rye, de ligesom har deres egen meget mystiske og lidt minimalistiske lyd. Men samtidig så virker det som om, at de har lånt rigtig meget fra lidt ældre genre, som for eksempel soul og R&B og funkmusik. Af Voodoo Man vil jeg overraskende at give dem 6 stjerner ud af 6, fordi jeg synes simpelthen, det her er helt fantastisk album. Jeg vil give dem 2. Jeg vil give den 4, fordi den er så speciel. Så giver vi den 3. 3-3 igen. Vi har 3 måneder. Det her album er bestemt ikke et hit hos mig. Jeg kan kun give albumet 1 Voodoo-mand, desværre. Det her album, det er i hvert fald et kæmpe hit hos mig. Og jeg giver det 6 Voodoo-mænd. Jeg skal anmelde Mads Langers album, som hedder In These Waters. Jeg kan i hvert fald godt lide pladen, og det jeg godt kan lide ved den, det er, at det er meget blandet musik, den måde det er lavet på. Det bedste ved Mads Langer er helt klart hans evne til at skrive fængende popsange, og så hans unikke sprøde stemme. Det jeg godt kan lide ved pladen er, at det er klart, at han har fornyet sig. Vokalen er rigtig god på mange af numrene, synes jeg. Jeg synes ikke, at musikken er noget, som man ikke har hørt før. She don't even say a word. Delirious. Jeg synes, at hvor Mads Langer før var mere akustisk og virkelig behagelig at lytte til, så er der nu kommet meget mere gang i ham. Og det synes jeg er rigtig ærgerligt. Han har en fed vokal. Det kan jeg godt lide. Den er meget imponerende. Og det er sådan en vokal, som alle vil kunne føle sig tryg ved. Jeg kan rigtig godt lide at lytte til hans stemme, men jeg synes bare, at han bruger den til at lave noget rigtig, rigtig dårlig musik på det her album. Så han får 2 Voodoo-mænd fra mig. Mads Langer, desværre, du får altså kun 3 Voodoo-mænd. Jeg lander på 4 Voodoo-mænd, fordi jeg synes, at albumet bliver lidt kedeligt, især de sidste halvdel. Så jeg vil i hvert fald give albumet 5 ud af 6 Voodoo-mænd. Ja, sender også 5. 5 ud af 6 Voodoo-mænd. Ja, helt sikkert.